Halløj derude, og velkommen til præsentationsvideoen af vores Lingonote AI Voice Recorder. I den her video, der vil du opdage, hvor nemt og hurtigt du kan ændre måden, du arbejder med notetagning på for altid. Lingonote er meget mere end bare en ganske almindelig stemmeoptager eller diktafon. Lingonote er en intelligent AI-tunet løsning, som er udviklet til alt fra kundemøder til forretningsaftaler, til lægekonsultationer, studier eller selv telefonsamtaler, hvor selv de vigtigste informationer og aftaler aldrig må gå tabt. Men det fortæller jeg meget mere om lige om lidt. Jeg synes, vi bare skal starte ud med at lukke Lingonote ud af sin æske, så du kan se, hvad der følger med, når du bestiller din Lingonote i dag. Godt. Nede under låget, der er det første du møder, er en manual. Den er skrevet med meget småt, den er skrevet på engelsk, og jeg fortæller alt, hvad der står i den her manual i den her video. Så den lægger vi lige væk. Det næste du ser er vores Lingonote, og vores testpersoner har alle sammen sagt, at det virkelig overrasker dem, hvor lille den faktisk er, når man ser den første gang i virkeligheden. Men lad os lige pille den frem, så vi kan se. Den ligger beskyttet i sådan en skumform her, som vi lige kan lægge væk. Og her har vi vores Lingonote. Jeg fortæller meget mere om Lingonote lige om lidt. Den lægger vi lige her. Det næste du møder, det er sådan et paplåg, som du lige kan tage af og lægge væk. Og så har vi vores etui til vores Lingonote. Jeg lige pille den frem, så du kan se den. Her har vi etuiet til vores Lingonote. Der er lige sådan et stykke pap hernede i, som vi lige kan pille ud. Det her etui er lavet af læder, og på bagsiden her er det en magnetflade. Det fortæller jeg om lige om lidt. Du skal være opmærksom på, at når du tager den her ud første gang, så er den rigtig stram. Og når først du har sat din Lingonote i, ja, så sidder den altså rigtig godt fast. Den er meget svær at få ud. Men der kan du bruge det her kort, der følger med, og lige stikke ned bagved, og så hive. Så er det faktisk rigtig nemt at få din Lingonote ud igen. Det skal lige siges, at på grund af magnetfladen her, at hvis du går med pacemaker, så vil det være en rigtig dårlig idé at gå med den her i brystlommen. Så vil jeg meget hellere foreslå, at du bare går med din Lingonote, som den er her. Lingonote er fremstillet i aluminium, så den er ganske holdbar. Godt, det lægger vi lige her. Hernede i posen, der er også en magnetring. På den ene side her er der noget klister, som man lige kan pille af, og klistre den her på bagsiden af din mobiltelefon. På den anden side er der en magnetflade, og derved kan du placere din Lingonote i sit etui på bagsiden af din mobiltelefon, så den bare sidder på med magnet. Godt. Det næste vi ser er en lille hvid æske her, og nede i den æske her, der finder du, skal lige have den åbnet op, der finder du dit ladekabel. I den ene ende er der ladestikket, som er med magnet, og i den anden ende et USB-stik. Så kan du lade den op via din mobillader, eller direkte igennem computeren, eller hvad du har lyst til. Den virker her på Lingonoten, så du bare placerer den her bagpå, og så hænger den fast og lader på den måde. Du skal lige være opmærksom på, at du kan ikke sætte den, som du har lyst, fordi hvis du vender den om, så vil der være modstand i magneten, så den kan kun vende sådan her. Nede i den her æske, der er også en adapter, som har et C-type plug og en USB. Og den kan du bruge, hvis du mangler type C i din mobiltelefon. Vi får ikke rigtig brug for den her, så den lægger vi væk. Godt. Så hvad du finder nede i æsken er din manual. Du finder din Lingonote. Du finder dit
etui til Lingonode. Så finder du din magnetring. Du finder et papkort, som er vældig nyttigt til, hvis du ikke kan få Lingonoden ud af sit etui. Så har du dit ladekabel og et plug adapter. Nu skal vi til at kigge på, hvad Lingonode er og hvad den kan. Det næste du ser nu kommer til at være nærbilleder af selve Lingonoden, så du slipper for at kigge på mig nu. Men det er simpelthen fordi, det er jo så lille et device, at det er vigtigt, at du ser tingene tæt på. Når vi har gennemgået, hvad Lingonode er og hvad den kan, så viser jeg dig lige, hvordan appen virker, og hvordan du opretter din bruger, og hvad du kan inde i appen. Godt. Det her bliver faktisk rigtig kort, for der er ikke særlig meget at fortælle om selve Lingonode-enheden. Det meste af magien det foregår i selve mobilappen. Men som jeg fortalte om lige før, så er Lingonode-enheden fremstillet i aluminium. Her på bagsiden kan vi se for eksempel her, der står de forskellige certifikater vi har. Her der er den magnetstribe til opladning. Her foran på Lingonoden, der har vi en skærm, en meget lille skærm. Der står ikke så forfærdeligt meget på selve skærmen. Vi har en power-knap, og vi har en switch her, hvor du kan tænde for en optagelse og slukke for en optagelse. Hvis vi prøver at holde power-knappen nede i 4 sekunder, så tænder Lingonoden og siger welcome. Her der kan vi se, at den står på note. Vi kan se, hvor meget batteri der er på. Og hvis vi dobbeltklikker på den her, så kommer den over på call, hvilket er fantastisk til telefonsamtaler, hvor at note, det er fantastisk til møder, eller hvis du vil optage dit forelæsning til dit studie. På den her switch, hvis man klikker den op, så vibrerer din Lingonode, og den starter en optagelse. Hvis du vil pause midt i optagelsen, så klikker du på power-knappen, og så kan du se, at den pauser din optagelse. Så kan du klikke på den igen, og så optager den videre. Når du slukker, så vil din Lingonode gemme din optagelse, og du kan mærke, den vibrerer igen, så du kan mærke, den stopper. Og det er simpelthen, hvad der er af humle i selve Lingonoden. Den har 2 mikrofoner heroppe, som opfanger lyden. Og nu skal vi tage et kig på selve mobilappen, som hedder DoWay. Godt, nu skal vi have et kig på mobilappen, som følger med, og som hedder DoWay. Den her app, den er sindssygt smart, og du skal glæde dig, fordi du får en bonus med her oveni. Jeg har optaget min skærm, imens jeg opretter mine brugere, og fortæller lidt om, hvordan appen virker og opsætningen. Så kan du selv følge med på din egen app, så du ved, hvordan du skal sætte din egen app op. Halløj og velkommen til installationsvideoen til DoWay-appen, som integrerer til din Lingonode AI Voice Recorder. Du skal nu have fat i din mobiltelefon og gå ind i din App Store, hvis du bruger iPhone, eller gå ind i din Google Play Store, hvis du benytter en Android-enhed. Herinde skal vi gå ind og søge efter DoWay app. Den ligger her. Og vi går ind og installerer. Og når DoWay-appen er færdig med at installere, så er vi klar til at åbne vores app. Her kan vi logge ind med vores e-mail, men da du lige har modtaget din Lingonode, ja, så har du selvfølgelig ikke en bruger endnu. Så derfor skal vi klikke her, hvor der står registrer, og herinde, der skal vi så indtaste den e-mail, som vi vil bruge til vores konto. Dernæst så skal du indtaste den adgangskode, du vil bruge. Og det er vigtigt, at den e-mail, du bruger, er en e-mail, du normalt åbner til dagligt, da vi skal til at have fat i en verifikationskode her, som bliver sendt til din e-mail. Når du har tastet din e-mail ind og den adgangskode, du vælger at benytte, så klikker du få kode her. Så går der et øjeblik, så kommer din verifikationskode til din e-mail. Den kom her, så vi går ind og klikker vores e-mail. Og herinde, der kan vi se, at det er
93. Så vi går tilbage på vores app og skriver 48 93. Og så klikker vi kontoregistrering. Her får du mulighed for at følge en tutorial, som er rigtig nem at følge med i og giver rigtig god mening. Du kan også vælge at annullere og følge med i den her video. Nu er vi på forsiden af vores app. Nu skal vi starte med at forbinde vores Lingonode, så det er vigtigt, at du sørger for at have din Lingonode i nærheden og at den er tændt. Og så klikker du heroppe, hvor der står forbind. Så spørger den, om vi vil lade Duway kunne oprette forbindelse og finde din enhed. Så klikker vi tillad. Og her der har den allerede fundet enheden. Så klikker vi forbind. Og så er vores Lingonode enhed tilsluttet til vores Duway app. Duway appen her er en betalt app. Og nu vil jeg fortælle om den bonus, som jeg nævnte tidligere. Så hvis du klikker her, hvor der står mig, så vil du kunne se, at her der har du faktisk allerede max medlemskab. Det her max medlemskab af Duway-appen, det har du et helt år. Når det her år er gået, så på dit andet år, så vil du blive sendt ned på basisabonnement, som er gratis, og du kan selvfølgelig fortsætte at bruge din Duway-app. Du kan også vælge at opgradere dit medlemskab i Duway-appen, så hvis vi klikker her på det lille felt, så vil du kunne se her, at der er en forskellige starter, pro og max. På dit andet år, så vil du blive sendt ned på starterplanen, som er gratis, men du kan også vælge at opgradere. Men det første år, at du bruger din app, der er max medlemskabet fuldstændig gratis. Tusind tak, fordi du så med på den her video. Jeg håber, du fik en masse ud af det, og nu har fået en forståelse om, hvad Lingonoden er, og hvad den kan, og er blevet vildt interesseret i selv at få fingrene i din egen Lingonode. I så fald, så klikker du bare hernede under knappen, bestiller din egen Lingonode, og jeg glæder mig i hvert fald rigtig meget til at få dig som kunde i vores butik. Indtil næste gang, på gensyn.